Og sådan får du en bedskolen for den, og man skal øje noget. Nu er det jo lige, men jeg skal lige sige. Hvor du ikke komme ned, jeg må prøve at ringe til nogen og sige, hvad har hun det, jeg kan ikke rigtig få det. Hallo? Hallo? Det er Sonofon. God aften. Ja, må du være den væk ned, eller jeg kan... Det var noget værre noget. Men ved du hvad? Nej. Du skal da bare have en mobiltelefonboks fra Sonofon. En hvad? En mobi-mobi? En mobi-mobi-boks? Det er du på det rigtige, det er du på. Årets julegave er en mobiltelefonboks fra Sonofon. Der er flere forskellige at vælge imellem. Kom ind til en af vores forhandlere. Det er Sonofon. God juleaften. Kløf. Værsgo nu. Jo, den sløj over sådan den her. Hvad var det nu, jo? Kom ind til Sonofon-forhandlerne og vælg, hvilken telefon du vil have i din mobiltelefonboks. Der er masser af muligheder, og her er et par af dem.